Velkommen tilbage. Welcome back. Til endnu et afsnit af Ultra Hardcore. Amatrix og venner. Og venner. Der er et helt hold, der er dødt. Yeah. Slice og... Don Citro. De gad jo alligevel ikke mere, kan man sige. Så. Ja, de sagde det jo. De sagde, de ikke gad mere. Så det er jo fint nok. Altså, man skal virkelig gide det, før man ligesom skal være med, tænker jeg. De kædede sig, sagde de. Ja. Du blokker lige din cave af i... Ja. Fred. Skal vi løbe op og kigge på verdenssituationen? Jeg ved ikke, skal vi smelte det guld her først? Det kan vi godt. Men altså, ude af tigger, kan man sige, at... Jamen, vi bliver ikke, vi bliver kun ældre, vi bliver ikke yngre. Og det kan også være, at de har nogle diamonds, vi skal være i. Vil du have et gyldent æble? Jeg tænker, at du kan lige få den bow der, og... Ja, der er et gyldent æble til dig. Pile. Skal jeg lave et gyldent æble mere? Vi mangler æbler, hvis vi får mere guld, kan man sige. Men indtil videre, så har vi et æble hver. Ja. I har begge to et æble, jeg har to. Er der en, der vil have et andet, eller skal jeg bare bevare det? Bare beholde det. Okay, super. Jeg tømmer lige alle de her... Eller... Eller især. For... Jeg ved ikke, er der nogen, der er mere mad, eller? Jeg har 5 stykker, eller sådan noget. Jeg har 2 stykker, men... Okay, jeg render over med 14 stykker her. Tak. Er der noget her, vi tænker, vi gerne vil have mad? Umiddelbart, der er noget iron, lapis, sugarcane, saplings, det kan vi også godt tage. Feathers. Hvad med redstone, er det ikke ligegyldigt? Hvis der er noget, vi vil lave potions, hvilket jeg ikke regner med, hvad vi vil, men... Jamen, det er stadigvæk træls, hvis andre folk, de har potions, og så de har alt, hvad der skal til. Er det ikke bare at tage træet med os, og så bare vink farvel til det her? Jo. Yes. Super, skal vi løbe opad? Ja. Sådan der. Har I jeres skyldende æble i hotbaren? Ja. Super. Ja. Wow, skal vi ikke få nogle lava bucks, før vi går? Jo, det kan vi godt. Skal vi gøre det? Det tænker jeg måske. Okay. Bare en hver, ikke? Eller skal vi have to hver? Altså, vi kunne jo godt have vand og lava. Jeg har vand og lava, men jeg tænker, hvis der vi nu har to lava buckets... det var tæt på. Det var fandme dumt. Men hvis vi nu placerer det første forkert, så er det jo lidt uheldigt, at vi ikke kan. Har I nok til at lave buckets, eller skal jeg? Jeg ved ikke, jeg har et stykke jern, så... Jeg har en bucket. Har du også en vandbucket? Nej. Det ville måske være en god idé. Ja. Det vil jeg meget gerne have. Har du nok iron til at lave en til, eller? Nej. Okay, jeg laver lige en spand mere, så kan vi fylde den med vand, når vi kommer op. Sådan. Er det her, der er en zombie? Ja. Jeg tror, han er inde i en nærliggende cave eller sådan noget. Det er også lidt, måske lidt dumt af mig at spørge, er det her, når det er, vi ikke er samme sted? Men sådan er jeg. Nå. Vi kan også lige være på udkig efter mere mad. Nå, skal vi begynde at kravle opad? Vil du have en lavaspand, eller havde du? Jeg har en lavaspand, jeg mangler en vandspand. Okay, er der en spand, som du kan fylde med vand? Men hvor er der vand? Det tænker jeg, der er ovenpå. Nå ja, det er der også. Sådan der. Skal vi bruge feathers? Jeg kan beholde dem. Nå, jeg kommer til at smide dem. Så venter vi ovenpå. Det er jo det, vi gør. Ja. Hvis det gør ikke, vi ser mere af verden. Hvis vi husk at se, hvem I går over på, ikke? Og hvis I skifter target, eller skifter angreb en eller anden, eller ændrer, hvem I angriber. Ændrer kurs. Jamen, hvis okay, det er midday. Super. Hvis I angriber en, og så skifter, så sig lige til, hvem det er, I skifter til. Nu bliver vej ud mod borderen. Ja, på det. Så lad os løbe den vej. Der er vand her. Jamen, yes. Jeg har taget. Jeg tænker, der er et planespejl herovre, så vi kan prøve at se, om vi kan finde et eller andet fis. Og
Forhåbentlig en ko. Moo. Ligevis. Nice. Det var godt tænkt. Der er flere kyllinger, hvis vi... Vi glemte at tjekke til vores egen, men jeg tænker, vi... Måske har ja. No, vores kæledyr. Får de lov til at leve dernede resten af livet? De må leve deres eget liv. Der er ikke nogen til at fodre dem. De må spise hinanden. Er I med, drenge? Ja. Chickens in a hole. Vi har nok mad til at sprint rundt hele tiden. Vi har lidt. Jeg ved ikke, om vi har masser, men... Ellers så må vi jo koge noget mere. Vi dræber vel bare de ting, vi ser på vores vej. Ja. Hvad sker der? Det var dig. Med mig? Ja, det var dig. Jeg stak af. Pas på. Look out. Hvad er der? Lave. Der er lave her. Nå, jeg er jo ikke på hest, så det går nok. Er vi styr på hinanden? Ja, det er. Ja, jeg er ved Fred. Han så skal han ligne ghoste. Ligner spektakel. What? Det var lidt. Igen? En gang var simpelthen ikke nok. Pas på ravinen her, dreng. Der er ikke... Nej, der er vist ikke noget. På. Jeg so synes far, no kaos. Det er lidt frustrerende. Der er mere lava herop. Ja, vi skal også passe på, at der ikke går ild i træerne eller noget fisk, mens vi er her. Ja. Jeg kan ikke lide at gå ind i dig. Det er ikke noget personligt, men... Hvor blev jeg? Jeg er lige bag dig. Du fører an, tror jeg. Ja, Fred fører an. Fred? Ja. Hvad er du? Nå, dammit. Jeg synes... Nej! Hvor er det dumt? Fjollehoved. Du skal lige huske på det der, ikke? Ja. Jeg har stadig mindre liv end jer. Jeg skal lige huske på, hvis jeg møder nogen, skal jeg spise mit æble. Kom ind. Med det samme. Hvor blev du af? Jeg er her. Jeg synes, det er lidt frustrerende et eller andet sted, at vi ikke har fundet nogle køer. Ja, meget. Der er faktisk næsten ingen dyr lige her omkring. Jeg synes, der kun har været kyllinger faktisk. Og lidt kaniner. Altså, jeg sad og tænkte på, okay, så kom højt op. Få et vantage point, så man kan se noget. Men dyrene renser ikke. Nej, og folk bygger jo ikke synlige bygninger. Nej. Der er flower biome herovre. vi er over i den anden hjørne nu. Hvor blev I? Jeg kan se et eller andet. Den ulv. Hvis vi havde... Jeg har en bogen. Ja, det er bare lidt uheldigt, for hvis vi kommer til at slå på hinanden. Ja, den er også væk nu. Det er kun godt, hvis der man ligesom er en tilbage. Ja, okay. Okay, så. Der var jeg lige... Der dræbte jeg lige... Der er en ulv mere. Hvor er I henne, dreng? Jeg kan se en hel masse ulve her. Jeg kan se heste, dreng. Heste, det er læder tid. Okay. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Jeg kan se Kova. Vi skal bare drikke. Jeg tænker, vi skal over. Masser af læder. Skåd, mand. Nu mister jeg det liv. Jeg er i blomsterbiome. Jeg er også i blomsterbiome. Vi er lige uden for det. En masse zombier, der er ild i efter jer. Jeg er ved Fred, by the way. Okay. Ja. Kan I finde mig? Ja, du er ude i den der plains, er du ikke? Jo. Yes. Jeg dræber bare alle de der heste, jeg kan finde. Ja. I håber om at kunne få mere læder. Der er nogle heste derovre. Dem tager jeg. Hestekilling. Hestekødskandale. Skal jeg lave et enchanting table, så vi lige kan få en chant? Bedre. Sådan. Ja. Jeg har vores... Okay. Wow! Der er mange heste her. Jeg tror lige, der skete noget, mand. Var der nogen, der tog lapis? Man kan ikke lave... Man kan ikke lave... Jeg har 58 lapis. Man kan ikke lave bøger, dreng. Ud af hestelæder? Nej, man kan slet ikke lave bøger ud af sugarcane.
du skal lave... Du skal lave det til paper. Jamen, man kan ikke lave paper. Hvorfor kan man ikke lave paper? Jeg tror, det er slået fra. Jeg tror, at man skal kun få en enchanting table ved at dræbe sig. Det er der i nogle ultra hardcore. Ja, men... Hold. De er... Nå, der er nogen. Prøv at spørge. Admin er online. Galt, men der er mange heste. Jo, nope. Så gør du det vel forkert. Du laver det til papir, ikke? Ja, ja, vi er enige om, at man bruger... En leder til tre papir. Ja, jeg føler mig rigtig dum, dreng. Hold da, hvis en babyhest, der stalker dig. Ej, jeg regner mig slet ikke til det her. Holy shit, der er mange føl. Ja. Jeg har 12 læder. Super, men vi har ikke noget sugarcane. Jeg har lapis, hvis der. Har vi ikke samlet ekstra sugarcane? Der er noget ekstra derovre ved de der hills. Åh, det kan også blive lagt. Skal vi grave ned og sådan, Jørgen? Ja. Ja, men ikke i extreme hills, by the way. Nej. Gider ikke meget. Hvor er du henne af version, Jørgen? Jeg render rundt i plainsene. Okay, vi kan jo tage, at vi finder os. Det var fordi, jeg åbenbart ikke havde styr på, hvordan man lavede paper recipe. Ja, jeg skal lige have det sugarcane, og så... En eller anden. Okay, hvor er I henne? Skal jeg lige gå op og guide dig? Ja. Her. Hvor vi dræbte hest, er vi. Ja, jeg ved ikke helt, hvor det er. Det er mørkt. Det bliver mørkt nu. Kan du have noget vand? Altså, okay, jeg går ud i plænen. Okay, jeg kan se ham. Der. Ja, yes, du har fundet os, ikke? Ja. Super. Det gider jeg ikke. Der er sikkert nogen, der sidder og tænker, nej, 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 jeg er en idiot. Og nu regner jeg. Jeg kunne finde ud af at lave papir, men hvad er det? Skal vi ikke lige... Luk af. Ja, vi med, kan... med jord. Prøv lige at flytte dig. Så nu gør det sådan her, så kan vi stadig se, altså... Jeg har 9 ekstra... Hvis I vil have noget lapis. Kan vi lave en bogreol? Vil det overhovedet hjælpe med en enkelt bogreol? Nej, jeg tror ikke en bogreol vil hjælpe. Det er ikke worth it. Lapis. Men jeg kan godt, vi kan lave 2 bogreoler, drengen. Okay, protection chest. Har I mere læder, dreng? Det er en enderman. Jeg har 2 styks. En telefon. Er det din? Jeg kiggede forvirret rundt. Protection leggings. Hvad skal jeg tage? Unbreaking, eller nej, bare protection, ikke? På min... Jo. Protection 1, det er det bedste, ikke? Jo, det tror jeg umiddelbart der. Har I noget lapis, dreng? Ja. Ja. Nå, det var ikke fordi jeg manglede, jeg spurgte bare. Fordi jeg havde en masse. Protection. Sharpness 1. Er der nogen, der har meget jern? Fordi så kan vi lave en anvil. Jeg har ikke noget jern på mig, nej. Jeg har 14 stykker. Så kan vi ikke lave en. Har I noget læder, dreng? Ikke andet, end vi har smidt til dig. 17 stykker, ja. Okay, fordi så kan vi lige... lave noget fancy armor. Sharpness 1. Vi kan lave 2 bookshelves, men jeg ved ikke, gør det nogen forskel. Er det, til... er det der diamond svær enchanted? Jeg ved, jeg har ikke noget diamond svær. Nå, det lavede vi ikke? Nej, vi har kun en diamond i overskud. Nå, okay, jeg tror, vi lavede diamond svær. Svær. Yes. Vi kan lave 2 bookshelves, hvis jeg har noget træ. Jeg kommer til at smide mit træ til jer. Her. Jeg ved ikke, om det gør nogen forskel, men vi kan lige så godt prøve. Skal vi prøve at se, om det virker? Vi kan få level 7, kunne vi også det før? Jeg skal nok også smide... Jeg tror, hvis man kan få en eller... Ja, jeg kan få level 9, så... Okay, så... Der et bud. Jeg tror endda, at vi kan få Protection 2 nu. Det er lidt sent. Ja. Vi finder ud af det.
Fuck it. Ja. Nå, jeg er protection 1 på det hele. Ej, jeg gør godt have fire protection. Nå. Jeg ved ikke, det bliver nok ikke så brugbar. Jeg ved ikke, hvor meget guld har I. Jeg har kun de 0. 2 æbler. Jeg har ikke noget guld. Ja, jeg har 4 ingens. Det bliver også fint nok. Skal vi gå efter at få flere, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Jeg skal bare sidde hernede indtil det holder lidt op. hvem blokerede af, så man kunne se, udefra jo? Jo, men det vil ikke have det for den. Men de kan ikke skyde ind til os. Allerhøjst en creeper. Creeper ned og creepet på os. Ja, det kan jeg godt lide. Godt lide den der... Ligesom... det der med at vide, at der er nogen, der står og kigger på en. Hurra. Prøv at give mig det der... Nå. Hvilket? Lige meget. Nå. Det gik i stykker alligevel. Flint. Jeg har det. Vi skal ikke til Nether, vel? Nej. Nej, det er for sent nu også. Der er sikkert andre, der har været nede. Growle. Ja, det er der, når man siger rull, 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 rull. Forstår vi rigtig nyder potions der. Ikke sådan. Åh, der godt tak. Vi skal også lige tænke over, at jeg kommer til at åbne op ud til. Jeg tænker sådan lidt, vi skal også lige være opmærksom på, at hvis der er nogle mobs, når det bliver dag, så står det lige ude foran os. Ja. Så vi sender selvfølgelig værsinger afsted, ikke? har I enchantet alt, hvad der kunne enchantes, drenge? Ja, jeg har sharpness 1 og protection 1 på det hele. jeg prøver lige noget. Jeg tror, jeg lægger. Ja, jeg lægger også. Ja. Åh, oh, sådan der. Eller hvad? Det lægger stadigvæk. Ja, det var. Og mit er over. Åh, jeg kan forresten charme min boot, havde jeg ikke glemt. Power 1. Ja, det tager vi. Jeg prøver at kigge efter, om jeg kan se nogle folk. Har du enchanted book, Fred? Ja. Okay, hvad fik du på? Power 1. Power 1. Power 1. Det er også kun det, man kan få på med de her levels. Fred, hvorfor du så lidt liv? Så lidt havde du da ikke lige før. Jamen, det er fordi, jeg faldt ned af... Ja, jeg faldt ned. Okay. Det var fjollet. Ja, jeg kunne høre, det var det lidt. Nemlig. Det kunne være smart, hvis jeg kunne få det. Har I noget mad? Jeg har lidt mad, jeg kan brænde. Brænde. Hvorfor brænde det, når man kan jeg købe? Jeg har mad. Vil du have? Nej, jeg laver bare. Jeg har 10 mad. Jeg er så glad for kylling. Jeg er så glad for min kylling. Den mætter dejligt og er så sund. Og det er fordi med den kylling får man masse vitaminer. Yay. Matrix-bedste sanger lige her. Putter du den lige i din mund? Hvad var det, vi snakkede om? Kylling, den eller? Den er fuld af proteiner. Og når du spiser den, alle andre de griner. Jeg tror, du spiser kylling forkert. Jeg er så glad for min kylling. Er det ved at blive dag, dreng? Nope. Nej. Velmærkt. Vi skal huske vores enchanting table, dreng. Ja. Men kan vi ikke, bøgerne kan vi ikke gøre så meget i. Jo, vi kan jo godt tage dem med, bare som i bogform. Ja, men du får da ikke 3 bøger, gør du? Jo. Hver gang. Okay. Man kan bare... Så er det jo ikke noget problem. Nej. Hvis vi har et eller andet, vi gerne vil af med. Noget flint, skal vi bruge det? Eller ikke flint. Jeg har flint, hvis der er nogen, der vil bruge det. Jeg føler ligesom, der ikke er nok plads i min hotbar. Ja, 100%. Nej, vi kan også lige have, vi skal lige have 2 lavaspande, og vi vil gerne se, hvor mange arrows man har, og... så sidder vi her og venter. Har I oplevet noget spændende i dag, dreng? Kan du lige smide de der pile? Jo.
Det er i hvert fald lidt spiller jeg har, kan man sige. Oh. Jo! Så er det tak for den gang igen. Ja, det var. Og når vi, hej, hej. Når vi ses igen, så er vi nok nede i hullet her.